Jeg hedder Michael Norup, og i dag der vil vi gerne tale lidt om de nye, genlancerede produkter, som vi er så glade for at få bredt ud til jer kunder. Det er Ceparo Cyclone Max og Ceparo Aero, og snavsudskiller og en udlufter. Jeg hedder Michael Norup, og det er mig, der kommer til at føre jer igennem her den næste lille times tid med de informationer, der nu er interessante efter vores opfattelse i de nye produkter. Så jeg har været hos IMI i snart 6 år i øvrigt. Har før det arbejdet i små 19 år i et andet firma, også med fokus på trykhold og vandkvalitet, og faktisk også fokus på pneumatics. Så små 25 år har jeg siddet med pneumatics, og det har stadigvæk min store passion. Så det er vel nok mit udgangspunkt for at være ham, der præsenterer i dag. Ved min side har jeg Dennis. Dennis, kan du ikke lige præsentere dig selv? Jo, det kan jeg sagtens. Jeg er projektsælger for IMI og har været her et lille års tid efterhånden. Og skal bakke Michael lidt op i dag og tage imod alle jeres gode spørgsmål, som forhåbentlig dukker op undervejs. Så ja. Tak. Skriv spørgsmål i chatten, så fanger Dennis dem og stiller dem videre til mig. Og intet spørgsmål er for stort eller for lille. Det er bare med at spørge. Det er i hvert fald nu, at vi forhåbentlig kan svare på det, der måtte komme. Men ellers så lad os stille og roligt gå i gang. Jeg vil godt lige præsentere firmaet for dem af jer, som ikke helt er så familiære med IMI. Vi hedder i dag IMI. Før tiden hed vi IMI Haptronic Engineering, var orange. Nu hedder vi IMI kort og godt, og har skiftet lidt farve. Vi er en del af det, vi kalder for Climate Control. Det er sådan en særlig sektor, der er blevet tildelt IMI. Og den er dedikeret til HVAC, og det er så der, hvor vi hører ind under. Men ellers er alt andet, som det plejer at være, de samme medarbejdere, Dennis og jeg og alle vores kollegaer. Og det er også det samme sted, vi sidder, og det samme produkter. Så der er ikke meget, der har ændret sig andet end vores dedikation til HVAC. Den har vi som sagt nu lavet den her nye sektor, Climate Control, til. Sektorerne er også lidt, som vi altid har haft. Vi er jo en del af noget større, og der har vi både inden for transport, proces, og så også Climate Control, som sagt. Og hvis vi zoomer lidt ned på bare vores egen lille sektor her, jamen altså, der beskæftiger vi os med samtlige af de ting, der kan være inden for vand og varme, eller vand og køl i et anlæg. Så det er det, vi fokuserer på. Vores produkter er også, som de plejer at være. Der har vi TA, altså ventiler og aktuatorer, og det her Dennis har sin spidskompetence blandt andet. Vi har også Heimeyer, nogle termostater og andet. Det er også et sted, hvor Dennis og jeg vi kan bidrage med svar og hjælp. Og så har vi så pneumatics. Det er jo her, hvor vi har trykhold og vandkvalitetsprodukter. Og det er her, vi kommer til at dykke lidt ned i dag. Igen, vi har også softwaren, HiSelect eller HiTools, Select til computeren, til sin PC, og Tools til sin smartphone. Vi har også indreguleringsværktøjer, som der også er rigtig godt benyttet i forbindelse med indregulering af ventiler med aktuator på. Så det er også et sted, hvor der er stor interesse. Vi har som noget unikt, det er, at vi har et Engineering Support Center, Dennis og jeg og vores kollegaer. Når I stiller nogle lidt mere komplicerede spørgsmål, eller der skal udarbejdes en eller anden form for, større beregning, eller noget, hvor vi har en masse ventiler, der skal bygges op, så kan vi så benytte vores supportcenter til at lave, de kan sammen med os lave en beregning, som vi så kan præsentere for jer. Og vi kan også have en dialog via Teams-møde,
hvor vi kan have en for supportcenteret med. De sidder i Budapest, så de kan også være med i sådan et møde, hvor vi kan præsentere det udkom, der nu er på et givet projekt. Teamet i Danmark, ja, det er faktisk ikke så stort. Så vi er alle sammen repræsenteret her med hver vores fokusområde. Og når det er sagt, så vil jeg bare gerne gå i gang med det, som er dagens emne. Som sagt, præsentation af Cepar Aero og Cyclone Max. Og lad os starte med Aero om et øjeblik. Begge produkterne, jamen altså, de håndterer jo alt inden for varme og køl. Og det er så her, hvor de virkelig har en fokus på, at de kan bidrage til noget positivt hos slutkunden, hos andre. Alle kender nok denne her med, at der er noget støj. Det kunne være luft, der er genereret, eller sidder i en radiator. Det kunne også være energiydelsen. Den er ikke specielt stor, simpelthen fordi der er noget udfordringer med snavs. Der er manglende cirkulation. Jamen altså, der er virkelig mange udfordringer, som luft og snavs det giver. Og vi kender jo nok også de fleste det her med, at vi vil gerne opnå nogle besparelser, og det gør man i hvert fald ikke ved ikke at have fokus på luft og snavs. Når man også har fokus på luft og snavs og får fjernet det, jamen altså, så er det så også, at man kan begynde at opnå de her energibesparende positive ting for jer kunden og slutkunden. Nummer 6, jamen altså, det er faktisk et af de steder, hvor man måske tænker, at det er sådan, det går nok, vi kan nok godt løse det. Men at have et korrekt trykholdanlæg med korrekt, hvis det er en fortrykbeholder, korrekt fortryk, eller en kompressorstyring eller pumpestyret anlæg, så er der faktisk allerede der ting, som der bliver løst ret hurtigt. Det næste er naturligvis også at få fjernet luften, enten med en statisk aflufter, Cepar Aero, eller en vakuumafgasser, og også få fjernet snavsen i anlægget med en Cyclone Max for eksempel. Og alt i alt, når de her 3 løsninger er opnået, jamen altså, så er der simpelthen grobund for, at anlægget generelt vil være i en god forfatning. Fjernelse af luft, det er der, vi fokuserer i starten. Jamen altså, luften, ja, den kommer jo ind via utilstrækkelig udluftning, forstået på den måde, at når man fylder vand på et anlæg, så er der simpelthen luft i det vand, man oftest fylder på. Det kunne også være ekspansionsbeholderen, den har en ringe kvalitet, måske har den ikke det korrekte fortryk, den er måske dimensioneret for lille. Der er mange udfordringer med, hvordan luften kan komme ind i systemet. Og når man fokuserer på, eller ser, hvordan mikroboblerne ligesom arter sig, jamen der findes der 3 forskellige typer. Der er de frie luftarter, der er de større mikrobobler, og så er der de usynlige opløste luftarter eller gasser. Og som jeg nævnte før, så når man fylder vand på et anlæg, jamen altså, så er der simpelthen også allerede der udfordringer med, at der er luft i vandet, og faktisk så kan der helt op til 40 liter luft kan der være i 1 kubikmeter vand. Når vi ser på løsningsmulighederne, jamen altså de frie luftarter, det er typisk løst gennem en topudlufter, hvor man får fjernet den mængde luft, der er genereret i en enkelt streng. Så har man så den luft, der bliver genereret efter en veksler. Det er der, hvor temperaturen jo er højest, og hvis man så har en pumpe siddende lidt længere fremme på anlægget, så er det også der, hvor trykket er lavest. Det er der, mikroboblerne bliver genereret. Og der har man så den statiske aflufter, der sidder og arbejder og får fjernet kontinuerligt den mængde luft, der bliver genereret. Og alt andet, jamen altså, det er simpelthen en vakuumafgasser, der kun kan løse den problematik. Jeg vender kort tilbage til det lidt senere.
For lige at zoome lidt ind på vores Cepar Aero, så har vi den her, hvor jeg har lavet en lille film om, hvordan den også virker. Men altså, vi har vand, der kommer ind med luft i. De større mikrobobler, de bliver nedsænket, hastigheden bliver nedsænket, på grund af kroppens størrelse er større end rørdimensionen. Så de stiger stille og roligt til vejrs, og så er de ligesom væk fra anlægget. De lidt mindre mikrobobler, ja, de bliver så fanget af det her net, som vi kalder for et helixstilprofil. Og det er så her, at, som vi også kan se over på filmen, at mikroboblerne, de bliver igen udledt og stiger til værs og kan komme ud gennem topudlufteren. Og det er noget, der kontinuerligt sker, når der bliver varmet vand op. Mikrobobler bliver frigivet ind igennem vores Aero og fjerne sig, og så kan det så løbe igennem her, forhåbentlig fri for luft. Det er sådan, den statiske aflufter kontinuerligt fungerer. Vi har den forudsætning, eller den force, at vi har valgt kun at have et meget lille gitter her siddende herinde. Vi har andre, vi kender til, hvor der er større gitre. Der er måske også noget, hvor det er nogle andre opbygninger. Men vores erfaring, vores test viser, at jo mindre modstand der er herinde, jo hurtigere, jo nemmere får vi mikroboblerne fjernet fra vandet. Og det er jo naturligvis det hele drejer sig om. Så det er den måde, at vi ser, vores nye Cepar Aero kan gøre en forskel frem for mange andre på markedet, lige som det er i dag. Men igen, som andre statiske afluftere, så har Cepar Aero stadigvæk denne her udfordring med temperatur og tryk og anlægshøjde. Og den er altså igen ikke bedre end alt andet, der findes på markedet, når vi taler om for eksempel køleanlæg eller ved lavere temperaturer. Vi har lavet en lille graf her, der indikerer for eksempel, hvis vi har 50 grader på temperaturen i anlægget, så er det faktisk en statisk højde på maks 8 meter, at der ligesom er begrænsning for, hvor den statiske aflufter, den er effektiv. Og over her, der er den faktisk ikke så effektiv, grundet at denne her mængde luft, der kommer ind, det når ikke helt at stoppe op, selvom vi har lavet kroppen stor, så når hastigheden ikke er blevet nedsænket tilstrækkeligt, så mikroboblerne ikke rigtig får lov til at blive udskilt af vandet og komme ud, så det meste løber igennem. Og der er det kun vakuumafgasseren, der er til rådighed. Og det er generelt på markedet for alle statiske afluftere kontra vakuumafgassere. Hvis vi lige kigger her, så kan vi så se, at der er denne her, vi har lavet sådan en mætningskurve, hvor jeg prøver at vise, at alt, hvad der er over mætningskurven her, det overmættede, det her, de store mikrobobler er genereret, det her, at de statiske afluftere, de har sin rettighed, og denne her Cepar Aero, den fungerer optimalt i det her område. Men under, hvor vi begynder at have de undermættede mikrobobler, jamen altså, der kan de simpelthen ikke komme ud af vandet, og der er der kun én løsning, det er en vakuumafgasser, hvor vi får dannet denne her vakuum ned til cirka minus 0,9 bar. Jeg kan lige kort skitsere en vakuumafgasser set med pneumatiksøjne. Den ser ud som så. Vi har en portion vand, der kommer ind. Faktisk er det 8 liter hver halve minut, vi får igennem. Det løber igennem over til den første lille beholder, hvor vi får lavet en turbulens, og vi får mikroboblerne hævet ud af vandet, skubbet over i den store beholder, hvor vi får lukket for en ventil, tændt pumpen. Der bliver dannet undertryk ned til minus 0,9 bar, som sagt. Det er sket herovre. Og mikroboblerne bliver hævet ud af vandet,
og de bliver så skubbet ud gennem topudlufteren. Og der har man så en sensor, der sidder og måler den mængde luft, der kommer ud. Og er der et minimum af luft, jamen altså, så stopper vakuumafgasseren med at arbejde lige her og nu. Det er sådan, den kontinuerligt arbejder, når man ikke kan bruge en statisk aflufter. Og det var lidt oplagt til, om der er kommet et spørgsmål, Dennis, eller to. Det er der ikke indtil videre. Nej. Men det var præsentationen af vores nye CPAO Aero, altså udluftningsenhed, som kan fjerne luft kontinuerligt, der sidder efter veksleren og før en pumpe. Og det er her, hvor mikroboblerne bliver genereret, som sagt. Så det er der, man vil placere den, og den vil fjerne kontinuerligt den mængde luft, der bliver genereret. Men som sagt har den så de her begrænsninger, ligesom alle andre statiske aflufter har, der er på markedet. Så med de ord, så vil jeg lade det ligge. Hvis der kommer et spørgsmål om lidt, jamen altså, så stil det endelig. Så tager vi det også i opsamlingsheatet, hvis det er. Nu har vi fået fjernet luften, enten via en statisk aflufter eller en vakuumafgasser. Men vi kan også godt sikre os, at vi skal have fjernet snavs i anlægget. Som vi talte om før, jamen altså, det er virkelig en udfordring med snavs i anlægget. Det giver en masse problemer, og summa summarum, så giver det jo højere vedligeholdelsesomkostninger, dårlig komfort, højere energiforbrug og så videre. Når man ser på løsninger, der effektivt kan fjerne snavs, inklusiv magnetit, som i hvert fald vores enhed den kan, så den vi kalder for CPAO Cyclone Max, så er det vigtigt at fokusere på, hvordan den er bygget op indvendigt. Der findes igen forskellige typer på markedet, alt efter hvordan man ser løsningsmodellerne. Men vi synes selv, at vi har fanget et meget godt fundament til at få fjernet samtlige partikler i et varme- eller køleanlæg. Det er jo ikke en ny opfindelse set med Pneumatex øjne. Vi har jo tidligere haft vores CPAO GeForce, som også kunne det samme, men vi synes, at den havde visse udfordringer, som vi har nu, mener vi selv, har fået løst med vores nye Cyclone Max. Jeg har prøvet at skitsere her en ældre GeForce kontra en nyere Cyclone Max, eller vores nye Cyclone Max. For det første, så har vi kun gjort den lettere. Det er et stort plus, både til rør og til anlægget, når det skal bygges inline i anlægget. Det har vi også prøvet at reducere lidt på størrelsen, og vi har også revideret udformningen af den, så den er både lettere at håndtere, men også at isolere. Jeg viser isoleringskappen lidt senere. Og så har vi også ændret placeringen af magneten. I GeForcen, der havde vi magneten siddende i toppen, som sad her og fangede magnetitten. Der var lidt opgaver med, hvordan man skulle få fjernet magnetit, når man skulle have det slammet ud. Men det har vi løst nu ganske enkelt ved at placere magneten nede i højre hjørne, når vi ser den, som vi gør her. Så der er virkelig ændret på den nye CPAO Cyclone Max. Og den store fordel for jer er naturligvis også, at vi har også kunnet reducere prisen, så den er blevet mere konkurrencedygtig på markedet. Placeringen er ligesom i før i tiden. Vi kan placere den vandret eller lodret. Der er ingen forskel der i forhold til, hvad vi kunne før.
En anden, hvad skal man sige, forbedring, vi har valgt at gøre, det er, at vi faktisk har ændret i størrelsen på vores ventil, altså aftapningsventilen. Så i de store modeller, jamen, altså, der har vi også valgt en 2-tommer aftapningsventil, så vi hurtigere kan få slammet ud. Og som I kan se kort her, så har vi ingen rør, ingenting indeni. Den er konstrueret helt unikt i forhold til, at vand og snavs kommer ind og får fjernet snavsen. Det kan bundfældes. Og det er overbevist om, at vi kan se på den lille film, som jeg har prøvet at indikere her. Men det, der sker, vand og flow, eller snavs og flow, jeg prøver igen, snavs og vand, kommer ind i det her specielt konstruerede kammer. Vi kan se det lidt herover. Der bliver dannet en turbulens. Snavset bliver hævet af vandet. Det er bundfælles. Det er jo tungere end vand. Ligger hernede i kammeret. Som vi kan se, så er der en lille plade, der ligger her, den hvide plade. Det gør, at snavs ikke kommer op, hvis det kommer til at ligge længere tid. Og så på den måde kan man slamme ud kontinuerligt under drift. Det er sådan, at den arbejder hele tiden, er den overvågen og fjerner den mængde luft, eller den mængde snavs, der er. Man skal naturligvis ned og slamme ud. Det er der jo ingen anden mulighed, end at komme ned og få gjort det. Og vores anbefaling er i starten, gør det ofte, for at få fjernet den mængde snavs, der er genereret. Men over tid, så når vandet bliver mindre snavset, så kan man også øge den tidslomme, man har i at få slammet ud. Og til sidst, så er det måske ikke så ofte, man gør det en gang om måneden, eller hvordan det nu ligger i arbejdsprocessen. Men alt i alt, så er den meget enkel at håndtere, og den er ualmindelig effektiv i forhold til andre, der kan løse nogenlunde samme problematikker. Og den fungerer stort set ved alle hastigheder. Vi har også lavet den, når vi har den placeret som her, lodret. Der har man så sat magneten sammen med kuglehanen her i bunden, og så er der stadigvæk mulighed for at kunne åbne for magneten og få fjernet, åbne for kuglehanen og få fjernet både magnetit og snavs i samme cyklus. Som jeg nævnte kort tidligere, så vores isoleringskapper har vi også optimeret på. De ser ud som så i dag, op til DN 150, til og med DN 150. DN 200, der bruger vi stadigvæk de tidligere alu-kapper, som vi gjorde med vores GeForce. Men ellers under der er det denne her isoleringskappe, der ser ud som så. Vores magnet har vi også gjort bedre, gjort mere strømlignet, så den er hurtigere til at få fanget magnetit. Altså alt det, der nu kan være genereret inde i et ældre anlæg, for eksempel ved radiatorer. Al den jern, der ligger inde der i radiatorerne, når det bliver cirkuleret rundt, det er jo det, der typisk bliver til magnetitten, eller som vi kalder for magnetit. Hvis vi lige kigger på magneten i forhold til før, jamen altså, så kan vi se, hvor meget den har fanget i den her lille film. Jeg ved godt, det er en animeret film. Men alt magnetit ud med magneten, det er bundfælles, og igen, så slammer vi ud ganske som vi så før. Og derefter har vi det meget klare og vand, efter vi har fået fjernet alt det, der nu ligger hernede af snavs og magnetit. Og så kan den så arbejde endnu en gang. Det er sådan, at vi har fået lavet nogle test af vores nye Cyclone Max i forhold til andre konkurrenter. Jeg nævner ingen produktnavne. Vi holder os til, at Cyclone Max ligger her.
og den viser sig, at den er faktisk mere end 40% mere effektivt, op til 40% mere effektiv end andre enheder, der er på markedet her og nu. Så man skal ikke igennem mange cykler før, altså antal cykluser, før at alt snavs er fjernet i det pågældende anlæg. Når vi ser her, så har vi jo også ved lavt flow, kan man faktisk se, at vi også kan få fjernet snavspartiklerne. Men træerne vokser ikke ind i himlen. Vi må også lige prøve at fokusere på, hvis vi har hastigheder under for eksempel 0,5 meter i sekundet, så kan det stadigvæk give den her cykloneffekt, så vi kan få fjernet snavset. Men i visse tilfælde, så fungerer den, ligesom alle andre, ikke ved helt lave hastigheder i røret. Det bliver vi selvfølgelig nødt til at forholde os til. Men det er ofte sådan, at det meste vil den altid tage. Den gode gamle, hvis man kan kalde det sådan, til paracyclen, den er der stadigvæk op til DN50, og den fungerer jo i bedste velgående til mindre boliger, mindre bebyggelser. Cyclan Max, vores nye enhed, jamen altså den fungerer til alt andet. Køl og varme, det er sådan set lidt ligegyldigt. I Slovenien har vi fået bygget, eller vores udviklingsafdeling har fået bygget et testanlæg, hvor vi simpelthen sammenligner vores enheder med alle andres enheder for at se, hvordan at den arbejder kontra vores konkurrenter. Og det var blandt andet de 2 informationsslides, jeg viste lige før. Her der går vi ind og kigger på en helt specifik størrelse, DN65, hvor vi kan se, hvor meget den hurtigere vil fjerne snavsen efter x antal gange, at vand og snavs har været igennem enheden. Og det er væsentligt overperformance i forhold til vores konkurrenter. Det samme gør sig gældende, hvis vi har magneten siddende i. Jamen altså den overperformer også i forhold til alle konkurrenter her og nu. Man kan naturligvis stadigvæk dimensionere både Cyclan Max og Arrow i vores High Select eller High Tools, så der er ikke sket nogen ændringer i forhold til, hvad vi kunne før. Det leder mig hen til, Dennis, om der er opstået et spørgsmål, vi skal prøve at forholde os til. Du har været dygtig, Michael. Der er ingen spørgsmål kommet ind. Tak for rosen. Jamen altså, klokken er faktisk kun 11, men jeg har ikke meget mere at tale om i dag, andet end jeg vil sige tak for god ro og orden, og husk på, faren den lurer under overfladen, og det er så her, at vi kan komme ind og bidrage. Så tak for god ro og orden, og er der spørgsmål senere, så stiller I dem enten til Dennis eller mig. Tak for i dag.